Det her er så den nye Suzuki Vitara. Den er firehjulstrukken, og ude i motorrummet er der en 120 hestes dieselmotor. Og så har Suzuki lavet sådan en speciel bane, hvor man gerne vil demonstrere, hvad det er, at det her firehjulstræk er i stand til at gøre. Det første vi gør, det er, at vi kører ind på sådan et felt her, hvor bilen den vipper meget til siden. Det hele er elektronisk styret. Jeg har via en knap her i bunden slået den såkaldte lock-funktion til, det vil sige, at differentialet det er spærret. Og så betyder det, at når jeg kører hen over de huller, som I ligesom kan fornemme her, så løfter bilen faktisk et, ja nogle gange to hjul, og de begynder altså ikke at spinde rundt, fordi der er det her differentialespær på. Der er flere indstillingsmuligheder. I øjeblikket står den i det, der hedder sne og mudder. Og så kører vi hen over bakken her, drejer til højre. Og så har vi et let fald. Den her bil den har det, der hedder Hill Descent Control. Og Hill Descent Control betyder, at jeg i virkeligheden ikke behøver at røre speederen. Hvis jeg lader være med at røre ved den, så klarer bilen det hele selv. Der står på et skilt her, Hill Descent. Og den styrer ganske enkelt hele nedkørslen her, fuldstændig uproblematisk. Så kommer vi ud i et område, hvor der ligger sand. Og vi kører altså stadigvæk i indstillingen, der hedder mudder, sand og sådan et løst underlag. Og så skal vi skifte over i den såkaldte sportsindstilling. Og så skal vi se, om vi kan komme igennem sandet med den. Ej, det gik jo altid også meget godt.